Eller, yeah. Men det, så mener jeg, at Bias og Alex... Nej, skal vi spille noget guitar igen? Nej, så gik han offline. Fuck dig, du nåede engang ind på job og invite os. Nå, men vi skal spille noget guitar, og vi får en rigtig, rigtig mange funny moments, ikke? Jeg piller mig op i noget med tommel. Hvem er nu, så leger han Markus? Han prøver at lege Markus, men han leger sig selv. Ja, ja. Skal vi bolle, Tobias? Hej, Tobias, skal vi bolle? Hold det på røret på min mor. På min mor? Du klar! Nu skal vi. Du er online igen, men gå nu ind på det fucking gamle, så vi kan dræbe dig i det. Okay, jeg vil pisse. Jeg vil request at bare et job, så. Ja, så. Nu skal I se mig køre min sensor. NEJ! Fuck jo dig. Ja, Martin har ikke et job. Se, der er min grønne sensor, og min grønne bil, og min hvide. Det er bare spru. Vi prøver at ringe til ham igen. Så skal vi køre. Fuck dig, Martin! Du har ikke nogen fucking job. Ja, Martine, have et job. Martine, skulle have et job. Ellers arbejde i gruppen. Nej, du kan ej, fordi du ikke har noget. Nej. Han regner sammen med sin pæk ned i en pizza. Han er nær på din computer. Åh, du er din mor. Han er nær på din computer. Nee! Hallo, join nu bot the fucking door. Hallo, jeg er på vej inden. Nej, du er ej! Det er det, jeg lærer! Okay, ved du hvad, mand? Du er med dig! Ej, hov, er det dig en vej, du har? Vi går home! Så går vi ind her på Alec herover. Der! Og så... Nej, jeg kan ikke mig! Jeg kommer og henter dig i min fucking telefon.
Jeg ved bare, du kører. Nej, jeg kører som en gud. Skal ikke køre derhen? Kom da fucking her! Hvor er du? Jeg er herovre! Jeg er inde i Bielses bil, dit svin! Det er det, bare funny moment. Du skal dreje til venstre! Ja, yeah, godt, yeah. Man! Motherfucking svin! Nu går jeg ud. NEJ! Så kører du bare ind! Giv den gas! Filipe! Giver den gas, at de sidste mand er lille. Og du er bare så fucking klam, fordi du er bare så fucking klam. Jeg skal have min tilbage. Se, der er Alex bil, hva? Jeg skal have min bil tilbage. Jeg skal have min cola. Så giver vi. Ej, hallo, lad være mod criminal. Nu gør jeg heller ikke. Går du med? Nå, fordi du er politiet efter mig. Hello, this is Morse Mutual Insurance. Jeg kan høre det. Hold bare kæft, mand. Alec, jeg kommer. Jamen, jeg skal lige have en bil i bagen. Bilen vil være så slå. Ja, men jeg kommer hen til dig til bilen. Ja, men så har jeg min bil. Ja, jeg er bare så hurtig. Jeg gør det bare dårligt. Har du egentlig gjort sådan, så andre kan gå ind i den? Okay. Hvor fuck har du den? Men lige var bare meget lunken. Du er ikke med vilje. Du er ikke med vilje. Den er her. Du er bare lige for at se, hvad er det egentlig, man skal trykke for at slå den anden i hovedet? Nå, men der skal du bare. Hvor er det med, at man skal trykke for at slå den anden i hovedet, som holder F nede? Ja. Skal vi vise? Nej. Åh, du teleporterer lige for mig. Du kører ikke engang, du teleporterer. Okay, jeg er okay, hvor er Mikkel? Ved du, hvad vi skal nu? What the fuck? Se det her! Nej, fordi... Du holder bare stille! What the fuck? Hvem er mig, der får den? Nej, ved mig holder du bare stille? Jeg kan gå lige så stille og roligt ud. Ved mig, så holder vi stadigvæk hernede, hvor du fik min bil. Nej, men ved mig, så kan du bare gå ind i min bil og bare teleportere i hele. Ej, så teleporterede du en gang, og så var det... Ja, nu står jeg og prøver at åbne døren. What the fuck? Hvad sker der, Mikkel? Hvad er du lavet? Nej, det er dig, der er mega meget lavet. Lige for mig at låne. Jeg er så væk. Ja, det er jeg så væk. Ja. Vias, kom her, så. Nej, jeg går på min jakke, og så er jeg bare mega låne. Ja, nu er du væk! Hvor? Kom her! Jeg er... Mikkel, jeg kommer over til dig. Ja, tak. Undskyld, hvis vi taler lidt grimt, ikke? Det er... Ja, men det er... Det er... Vi elsker bare hinanden. Ja. Ej, jeg elsker i hvert fald ikke den her, jeg skal lige slå... NEJ! Du skal ikke høre mig ned, det kan jeg godt sige. Det heller ikke. Vent lige, prøv lige at holde stille. Kom af. Hvorfor teleporterer du hver gang du går ud? Det gør jeg heller ikke. Det er mig, der... What the teleporter? Nu prøver han at åbne døren. Jeg kan godt se, hvad du prøver på. What? Du teleporterer helt vildt med mig. Okay, nu lagger det igen. Det er hver gang, jeg går ud af bilen, så lagger jeg. Jamen, prøv at se i nogle konstant. Det gider bare ikke meget. Jo, Pia, så kom dog hen til mig. Nej, det er løgn! Jeg ved dig sgu da godt. Okay, jeg kommer ud på din jakke. Jeg kalder lige en bil. Nu tager jeg jakken faktisk på, for det. Nej, sådan der. Alle, kom her. Nu er du deroppe igen, mand. Hvad sker der her? Du teleporterer. Nej! Jo. Jo, det er. Nej! Nå, godt. Okay, så Sofie, som vil ikke have, at vi skal ud på en jakke. Jo. Okay. Men I hader mig. Hader mig. Vi skal lige forbi. Nej, vi skal lige herhen. Hvor er du? I hader mig jo så meget. Nej, du er løgn. Der, vi skal herhen, tror jeg. Jo, der. Der skal vi hen til en titanisk helikopter.
Så vi kan flyve. Men vi skal have en cargo-bord, fordi vi tager den ud, så tårne med ude på dig. Seriøst, har du sagt, sat jagtdefense på? Nej. Lyver du? Ja. Sig sådan. Ja. Nej, jeg lyver ikke, mener jeg. Ja, du lyver. Nej, jeg har ikke hjertet. Ja, hvor kommer Flex så? Okay, skal jeg lige køre hjem til Alec for at tjekke, om du er jagtefans på? Alec, hvad laver du? Ja, jeg kører. Og nu lagger du? Nej, ikke. Du kørte ind i en væg, og så lagger du. Jeg kørte ind i en lygtepæl, ikke en væg. Nej, du kørte ind i en væg. Alle. Du har alt for dårligt net. Det er dit net, der hoster den her. Hvad fuck er nogen galt med mit net? Det er live. Det er ikke det rigtige helikoptersted. Jo, det... What the fuck? Nu er vi her. Nu ser du på tæt. Jo, det er. Nej, det er ej. Hvor er der helikopter her? Giv mig bilen! Giv mig bilen! Men der er så en helikopter herovre. Nej, du er derovre! Jeg sagde, at det ikke var der for helvede. Så kører du bare, mand. Nå, der er heller ikke nogen helikopter. Nå, der er heller ikke nogen helikopter. Vent lige på mig, seriøst. Jamen, jeg kommer og ændrer dig. Nej, du skal ikke flyve! Hvad fuck er Mikkel? Nej, du må ikke ødelægge. Du må heller ikke køre mig ned. Jeg giver dig et bus. Ja, tak. Nej, eller det der skal ikke så meget se på videoen. Vil du vide, hvad jeg gør, når det er, jeg hopper ud? Hvad? Jeg rammer de der miniguns på siden, sådan så jeg mister liv. Så er det stort. Skal du fuck med mig, mens jeg flyver helikopter? Nej! Åh, det smager. Jeg kommer ikke ud på min jagt, de hader mig. Mikkel, jeg kommer. Du kan af. Alle kan da lige... Jeg kalder på min mor. Fucking pige. Fuck dig, jeg dræbte dig ikke! Nej, men du... Jo, du var tæt på! Skal jeg komme og hente dig? Jeg vil bare godt køre. Det er kun derfor. Det er kun derfor, ja. Men seriøst, jeg vil bare godt køre. Nej. Nej, hvorfor har du gjort det? Hvad? Jeg synes, det er fede mor. Fuck, jeg har en dårlig grønne. Hvad? Hvad har jeg gjort? Du har sendt mercenaries to attack. Hvad gjorde det? Hvad? Nej, det gjorde jeg sgu da ikke. Jo, det står der selv. Der står, du har sendt mercenaries efter. Oh my god. Ej. Jeg skulle have taget board pick up. Og så gik jeg to ned. Hvorfor? Sorry, hallo. Hjælp for mig, fordi det er Mary Will, sagde. Hvad fuck er en granatkaster? Fuck, jeg var med den! Fuck, hvad sker der? Lad os måske! Nej! For det første, så sidder Pee's fucking Red Bane i fucking mood. Gør du ikke så? Sådan der! Så har jeg ikke mercenaries efter mig mere. Jeg har lige dræbt dem. Fuck those people. Jeg kommer hen til jer, for I gider mig ikke. Jo. Nej, der er flere! What the fuck? Kan du kraftigt gå til det der? Ja. Åh, nej. Jeg er så god. Oh my god. Så nu har jeg så også lige dræbt de andre. Bias tag. Nej! Seriøst. Jeg fik min penge igen. Passive mode. Selvfølgelig vil det gå i passive mode. Ja, sgu da. Nej, så fucking... Altså, Bias sender mercenaries efter mig. Og du fucking skyder mig. Ja, fordi du dræbte mig. Ja, for grund af, at du prøvede at dræbe mig, mand. Jeg gad bare godt køre. Og så prøvede du... Seriøst. Ja, jeg prøver... Åh,
Jeg vil flyve. Min mus er trukket op på de gamle tidspunkter. Okay, godt, jeg døde ikke. Kom her, Pius. Pius, nej, lad være med at flyve. Pius, jeg ved ikke, hvordan man flyver. Du skal ikke fucking give mig ud. Det er kun noget, jeg vil gøre med alle. Det er jo, mand. Hvad har du gjort til dig? Hallo, det er 5, du. Han er letter, mand. Det er dolby, og så skal du flyve lige ud på 5. Du skal ikke trykke! Jeg holder 5. Ja, så er det 8, Mikkel! Så er det 8! Det er livsfarligt at flyve på bil! Fuck dig! Det er 8, så! Hold dolme inden i lidt tid! Nej, seriøst, du dræber os alle sammen, du gør! Nej, jeg gør, jeg sagde, Mikkel! Jeg advarede dig! Jeg advarede dig! Prøv at se! Jeg advarede dig, Mikkel! Jeg advarede dig! Du er så fucking dårlig til at flyve, du er! What, homer? Mikkel, jeg fucking advarede dig! Nej, du gjorde ikke! Jo, jeg gjorde! Bare fordi du ikke kan finde ud af at flyve, så åbner dig lidt derfor! Spis, spis! Hvor er det bare for mig? Øv dig lidt længere, før du gør det med andre. Undmod mig, mand. Nej! Skyder du mig nu, eller hvad? Nej, jeg prøver at fucking ødelægge det her fence, så jeg kan komme ind, og så kan jeg flyve igen. Jeg vil i hvert fald ikke flyve med dig. Nej, det er fordi, I så fucking led mod mig og hader mig bare. Men hvordan kunne du egentlig komme herop med den der shisha? Jeg skal lige køre på min shishak. Bum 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 bum. Nu må jeg dræbe dig, fordi du sagde det. Ej, hallo, Bias. Okay, det gør jeg ikke. Og der er en fucking helikopter. Tak, fordi... Nej, der er en. Hvis der kommer en, så skal jeg prøve at lære det, okay? Ja, men ikke med mig da. Nej, du gider mig, ikke? Er det dig, der er politiet efter dig? Er det ikke? Nå, der... Prøv at se, der er brandmænd. Det der skal fuck meget se på videoen, det er så så fucking sjovt. Yes, vil du egentlig se et skud tæt på? Jeg trykker nu. Nej, den har ikke flere skud tilbage. Jeg må shoot you right. Nej, hvad laver du? Nej, jeg gjorde det, du var politiet. Nu kommer politiet. Hallo. Hvad fuck er jeres problem med, mand? Hvad er problemet med mig? At jeg blev ført, ikke? Men altså... Hvorfor skal I... Okay. Du skød efter mig, jeg har ikke engang noget fremme, mand! Ups, det var politiet! Jamen seriøst, jeg har ikke noget fremme, så kom man bare... Du skød efter mig! Jeg havde bare ikke et skid på fremme. Og så skød... Ikke lad du, og jeg dør nu! Bil, der er en hjert! Nej, så kom politiet mig bare ned! Nej, lad nu fucking være! Jeg vidste en gang, det var ikke fucking hvad jeg ville det, da jeg tror, jeg kunne flyve igennem det. Nå, nu... Nu skal jeg nå den nære. Tør. Det er Mikkel, jeg kan. Jeg kan ikke locate... Hallo, min nøf er død. Nå, så er jeg døde faktisk ikke sådan. Nej, jeg gjorde heller ikke. Jeg gjorde det bare en chance. My fucking... Du skyder efter mig. Nej, jeg skyder efter ham der i bikeren, så jeg kunne få en spike. Sådan der, det var på.
Lol, der holder bare sådan en bil der. Fuck, jeg er altid noget ud af en lufthavn, okay? Vand lige på mig, Pius. Hvor er du? Jeg hedder mig ikke. Jeg hedder mig. Du vil bare bolle med det hele dagen. Det er også fordi, jeg er så meget pys, ikke? Jeg ligger videre. Tak fordi I venter, når jeg siger det. Det var så lidt. Tak. Tak. Fuck dig på biken, der. Nej, war! You are stuck up here. Dreng, hvordan laver man wheelie på en helikopter? På en helikopter? Hvad fuck er nu? Hvordan laver man wheelie på en bike? Fem. Nej. Nej, jeg er politiet! Åh, politiet var lige så fucking tæt på. Fordi han er pys. Ja, jeg kunne komme ud! Hallo, dreng, kunne jeg ikke vende? Jeg kan flyve. Jeg kommer altid og venter på jer, når det er. Jeg har en helikopter. Jeg kan flyve, Alex. Hold din kæft. Prøv at se. Du holder kroppen. Bien, så kom hen til mig. Bien, lad lærer dig at flyve. Så kom hen til mig. Nej, du bider mig ikke. Du kan ikke lide, når jeg flyver. Ej, men seriøst. Jeg skal bare lige spise sådan her. Du er ligesom på vej hen og hente nogen, Chris. Nå, der er der. Jeg skal bare lige... Det er på fremsten. Mikkel, jeg er der næsten. Jeg ved nu. Jeg har... Prøv at hente dig, Ghost! Kom her! Fuck Christ, sig. Det er ligesom land! Det gider du ikke med alligevel! Jo! Så jeg skal bare lige lave det her stunt jump. Failed. Du kom derude. Kom her, Biat! Kom her, kraftedet med herovre. Jeg kan ikke finde den andre sted, eller hvad? Hvordan lander jeg? Jeg holder 1 minut, eller 4, eller hvad fanden gør jeg? Du skal bare trykke S, hold S ind. Og hvis du vil hurtigere ned, så er det S og 5. Jeg kan bare høre, der er en helikopter herovre. Oh. Jeg har landet lige foran den pil der. Der. Oh. Kiki, jeg skal bare... Oh. Jeg landet direkte. Nej. Hvad gjorde du, Bias? Nå. Jeg gjorde så tørt på hovedet. Jamen, jeg har ikke fly, og jeg har lavet en fucking sygt stunt. Så skal han bare fucking ødelægge det hele. Jeg er inde. Skub mig ud. Nej, gør ikke. Nu vil jeg ikke dræbe mig. Nu kan du ikke fest. Nej. Hui. Flyv ud på din jagt. Jeg prøver. Hallo, må jeg flyve? Jeg vil faktisk godt prøve. Seriøst! Du sagde, at du godt kunne flyve! Ja, man! Fucking... Sagde du, at derfor jeg gik ud, man? Ja, se, du hader mig. Nej, jeg hader dig sgu da ikke, men du sagde bare, at du godt kunne flyve. Men når jeg så prøver at komme med... Nej. Fordi du skal også lige holde 6 eller sådan noget inden. Fordi du kan ikke bare holde dolve inden som normalt. Det gjorde jeg fandme ikke! Nå, hvordan kunne du så flyve hen til højre? Det ved jeg ikke. Nu er politiet efter en, mand. Og så er der ikke noget fly. Fucking Christ. Alle, jeg kommer til fede røv. Nu, du fucking ødelægger os alt. Ja, ja. Hvorfor jeg tætter mig så over til dagen? Og det var kraftedet med det. Close spørgsmål nogensinde. What the f***? Så kører jeg mig bare ned, mand. Okay, så stjæler jeg bare din bil, mand. Det er nogle taknemmelige svin. Fordi at jeg troede, du ville lade mig. Nå, jeg vidste ikke, du ville lade mig. Så nu har jeg politiet efter mig. På grund af, at jeg stjæler ens bil. Hvordan kan det være?
være rimeligt. Jeg stjæler en bil, som kører mig ned, og så får jeg på sig. Jeg har seriøst lige stjålet en bil, og han har bare allerede sådan en besked om sådan, du får en bounty. Hallo, nej, må jeg ikke godt få den bounty, så kan jeg måske få en jagt? Nej. Alec, der er et fly her, dit svin. Nu har jeg det her, okay. Ej, du er også en af de store fly. Ej, der er en Titan. Der er en Titan. Jeg tager også en af de der fly. Jeg er lige med sådan. Hallo, må jeg godt få den der bounty, Bias? Nej. Hvorfor? Okay. Nu tager du det selv. Hvad? Nu tager du den sikkert selv. Nej. Altså, hvis jeg ikke må, så må jeg ikke. Skulle jeg acceptere? Jeg synes bare, det er nederen, at jeg ikke må, fordi min storebror, han sparer op til en jagt. 7.000, det kunne jo være godt. Nej. Men du lever op igen, så kan jeg hente dig i mit, mit fly her. Men det er umuligt, man kan ikke flyve. Hvad? Man kan ikke. Nej, det er mig, der flyver, ikke? Jeg siger, at jeg er dårlig til at flyve. Nej, jeg siger, at jeg flyver. Oh, det skulle du have set. What, jeg prøver at lande. Og så ramte fingrene mig. Ja, jeg kommer. Woo! Pas på. Jeg tror. Bias, kom her. Jeg kan ikke lette igen på den måde. Bias, kom her. Ej. Hvis nu alle kommer, så sætter jeg en bombe på. Nej! For fuck i helvede, er jeg så ond i mig? Sådan. Du skal altid prøve at dræbe mig eller et eller andet. Så det. Nej! Jeg siger ikke bum. Bare hovedet. I hader mig bare så meget lige nu. Ja, for net, du sagde, du skulle have en stikkebom på. Ja. I hader mig. Ja, jeg kan ikke lande nu. Så må vi bruge det som en bil. Gå nu væk, mand. Bruger jeg lidt fly som en bil? Jeg bruger det til min mor. Jeg kan ikke komme forbi her på grund af ham der. Han skal gå efter mig nu, mand. Han kan bare dø. Om her. Sut på en vinge. Sut på den vinge, mand. Ved du hvad? Jeg går bare sådan her. Woohoo! Jeg vinder! Kom så. Nej. Han skal ikke kalde mig asshole. Dø med dit fede mor. Okay, hvordan? Nej, jeg kunne fucking ud, og så fucking rigger hans farmor. Jeg er lige kommet forbi, og så er det bare dig. Hvorfor kører I mig over? Racist! De har sgu lige hørt skud. Kom så forbi os ind. Nej. Så letter det bare. Hvorfor fanden skal I ved med at spawne det fucking samme fly? Nej, hallo! Seriøst, så skører I bare som gale. Endelig! Nej, hallo, jeg kan ikke! Fuck, det er der bare... Gå ud og væk dem alle sammen, mand! Det kan jeg godt gøre. Sådan. Oh, fuck. Jeg kom til at trykke G. Jeg skulle trykke F. Dumb fucking vilje, mand. Nej! Var det ikke. Det der var... Ej, okay. Sorry. Jeg ved, at man lige vil sove. Han kan ikke lide mig. Han mønste det, der skete i virkeligheden. Fuck. Nej, du var bare for grund af, at jeg prøvede at hente min bil, men... Nå, jeg peger på nogen, eller ikke? Prøv at se. Ham der. Ham der, han er grim. Hvordan peger du? Det er ikke! Du hader mig, nærmest! Det er så meget. Ja. Nå. Jeg skal du med? Fuck you. Are you looking at me? Se, I hader mig. Altså, du dræbte mig. Det var ikke okay. Jeg skal sgu da også have gang. Og ja, du gjorde det der. Ja, fuck dig, I hader mig så meget. Hvad?
de hader mig. Ja, jeg prøver det bare for min gengæld. Se, du tænker kun på dig selv. Du vil nemlig kun have den bounce der. Nej, jeg prøver det for min fucking gengæld. Jeg går kun på dig selv. Du må ikke trykke på F, men du tror aldrig på mig, så du hader mig bare. Jo, jeg gør sgu da, men du har dræbt mig to gange nu. Nu køber jeg en bil. Køber? Fordi jeg gider have penge, jeg vil fælge mig. Du er sgu da ikke for få den bounty, jeg har faktisk glemt alt om den. Det er faktisk rigtigt nok. Okay, så lad være med at tro på noget, der er rigtigt. Jeg tror på alt, der er rigtigt. Vi er... Oliver, han tror heller aldrig på mig. Fuck mig. Bare dig, Oliver, I har den der hemmelige gruppe. Fuck Mikkel, han løber altid. Fuck ham! Alex griner bare. Det er bare det bedste. Hey, man, du skal bare lige holde kæft, synes jeg, ikke? Ja, tak. Jeg kan ikke se, det er så meget, du hører mig. Jo, du hører mig mega meget mere. What, jeg har bare ikke de der 7000 mere. Ja, der er fucking konti. Tænk på. Nå, men så kald mig en kont. Altså, hvis du, vil du have dine penge tilbage, fordi jeg kan sagtens ringe til Lasse, og så sæt ind på alle med 7000. Wow, hvorfor mig? Du kan ikke sætte dig selv. Fordi det kan man ikke. Se, du fik mig der crash. Det er din skyld, Mille. Du er uden jeres kønskede marker. Næh. Nu er jeg bare langt væk. Nu crasher jeg mig. Jeg har aldrig ud af mig. My fucking god. Du må ikke engang komme med i samtalen. Du ville hellere have skrevet med Emma. Ja, men han er... Største mistake of my life. Han ligger bare på med mig hver gang. Men fuck, hvad er det? Jeg kan bare ikke... Ah, okay. Sådan der, nu kom jeg ind. Hvor den fuck gør han? Nu er jeg ikke med fucking det Skype call igen! $600 med. Så! Alec, lige hvor du er, jeg kommer her til dig, og så skal jeg bolle dig hårdt op i røven. Du kan ikke lide mig, hør mig. Altså, kører du væk fra dit sted, eller hvad? Nej. Vi kan også tage et gang attack. Kom her. Ja, prøv at se. De to bare bøsser bare boller hele dagen. Nej, nej, sgu da også med dig, men så fuck mit liv, skal jeg lige. Sgu da også med dig, ja, vi boller med dig også. Altså, skal jeg begynde det? Mikkel, næste gang, så skal jeg ikke komme hjem til alle, så skal vi også have med dig. Nej, fordi jeg er en fed bort, så... Jamen, det er dog. Nå, men alt... Du kan også bare komme hjem nu, hvis det er... Alt på mig, det er bare fedt. Kan du give mig eller? Nej, men hun... Nu vil jeg se, om jeg kan flyve et fly, og så skulle du ikke tro, at det er fly, så bliver jeg prøvet. Nej, men hvorfor fuck gør du det så for mig? Jeg gjorde én ting for dig, så skal du gøre det 1000 gange for mig. Det er da fair. Ja. Ikke. Jeg er faktisk blevet bedre til at flyve. Guys, hvordan kommer jeg op? Du trykker F. Det kunne du godt have sagt. Nu er den ødelagt. Du må hjælpe mig lidt før.
Lightning, my lightning, I flash lightning. So I send all lightning before me to clear the way. So I must conquer all who threaten I. I conquer conquerors. I conquer capturer. I conquer raptor. What the fuck are you doing? Poor, poor. I made the rich poor. God bless Jamaica. Straight from the blue ark. Det var fordi, jeg lige har taget mod på, så jeg tog det alt. I told them I would come back and get evil with your tone. From the blue off and the coming down as ready number one. Skal vi tage det her gang med tak herovre? Åh, du skal ikke kalde mig douche, man. Fucking banger. Hvad er det? Fuck, hun røg langt! Du har sgu da brugt det nu. Fucking one-tappet hende lige, mand. Hvad er det her, ser skubbe i nu? Jeg one-tappet hende, jeg trykkede en gang på venstre, til jeg så død. One-tap. Ja, netop. Palmetræ. Hader jeg. Vil du bare med til det her gang attack? Jeg kommer op til jer, men I hader mig så meget. Jeg dræber den ene. Skal jeg gøre det? Gang attack started, okay. Jeg skulle have blevet hjemme og skrevet med mig hele dagen. Det havde bare været footy-woody. Ej, seriøst. Vil I vide, hvad der sker? Du er engang til gang attack, det der. Så skyder hey, jeg en. Vil I vide, hvad der sker, så får jeg politiet efter mig. Kan du huske, der glitch med, at man kunne komme ind bag en... Det var sjovt. Men jeg vil ikke gøre det mig, fordi jeg bare bruger nære. Altså, jeg bor... Giv mig respekt. Nu prøver jeg at flyve igen. Og hvis det her det ikke virker, så kommer du og fucking flyver for mig. Okay? Hvordan er nu, man letter igen? Hvordan er nu, man letter? Det er 5. Prøv at se, jeg ved godt, hvordan man flyver. No problem here, man. Hvem er det? Prøv lige at finde ud af det her. Jeg ved, hvordan jeg flyver nu. Nu kommer jeg. Nu kommer jeg i fucking tissemandsposer. Jeg ved ikke engang, om det virker længere. Skal op af. Jeg tror ikke, det virker længere, guys. Nej, selvfølgelig ikke. Den her, de skulle da patches. Hvad, skal jeg tage en politibil? Skal jeg tage en politibil? Okay, jeg tager en politibil. Jeg ved faktisk godt, hvordan jeg flyver. Jeg har en politibil, dreng. Hvad har du tænkt at gøre med den? Det ved jeg ikke. Dræb dig. Fuck, går jeg efter mig alle sammen? Det er fordi, du spørger, hvad har du tænkt at gøre? Her er jeg omkigler, og det er du nede i din lille mine. Jeg kan ikke engang se dig på mit kort, men ja. Prøv at skulle mig ned. Du kan. Okay, skal jeg skulle ned? Ja. Alle kan se, det. Derfor skal du aldrig flyve en Titan. Ja, den er så fucking mega. Prøv at se, jeg er faktisk blevet god til at flyve, så nu kan I bare holde jeres kæft. Ja, men når det er, du og andre med, så er det bare like, nu er jeg dø! Det var for sjovt. nu skal jeg bare lige lave, hvordan jeg lander. Se, det er så lidt svært. Ja. Det ved jeg godt, hvordan jeg gør. First try. No problem. Tobias, kom her, hvis jeg skal springe dig. Det kan du ikke finde ud af. Ja. Har jeg trykket G? Hvad laver du? Godt så. Jeg lander et fly. Jeg kommer op til dig. Jeg kommer op til dig med min politibil. Hvis jeg lige kunne finde op til dig. Fuck, du er langt op, mand. Ja, men jeg håber bare, at slå på en kaktus. Så det skal. Nå, prøv at se, jeg kunne da godt lande. Prøv at kig. Fedt, nå. Prøv at se. No bro. Alek. Hvad? Bare det der med at lande. Kig lige. Hallo, vent lige på mig. Hvordan fuck skete det der? Jamen altså, prøv lige at se her. Vent lige. Det er den der kæmpe fucking pig der. Ja, den riggede mig lige. Må jeg se? Så du landede ind i sten.
Du ved hvad, i missionflyvermissioner, der kan vi, der kan jeg også være med nu. Og bare man får Isa vil spørge, om jeg må, om vi kan spille guitar. Ja, invite dig til call nu. Jeg er lige så 7 dages væk, Benno. Har han? Nej, du mener 7 dages band for matchmaking. Han skrev bare det, han blev 7 dages væk, Benno. Og lige... Jamen, når han skriver back, Benno, så... Kan du ikke lige invite ham? Det har jeg. Næste gang, så skal jeg fucking holde. Men af en eller anden grund, så kan jeg ikke ringe. Okay, tak. Jeg skal heller ikke spille med dig. Hele dagen. Jeg skal bare skrive hele dagen med mig. Kappa, kappa. Jeg skal spille med dig. Det er fordi, du skruer en dame. Nej, jeg skruer ikke nogen damer. Vi er spændt nu på mig, de er snarere. 7 days? Ja, men skulle da ikke backband, almindelig band. Jeg skruer bare, væk mentalt. Nå, det var grund af en Mikkel, han prøver at hive ud af det, så hvem fuck kan den mokke efter mig? Ikke mig. Jeg er ikke engang nok level i det. Det kan kun være alt. Det er gang attack. Ja. Vil du ikke nok lige låse bilen op, Alec? Skal vi ikke? Okay. Åh, gør det så? Altså, hvis du bare lader være mod et værst. Dagong. Nå, så tidligere Thies, han hed SK Gaming. Jeg kan regne med. Nu flyver jeg ind over Thies. Thies, jeg kommer. Nej, Thies. Han er Thies. Thies, jeg kommer. Er det ham der, der piller sit røvhul dagen? Jeg er simpelthen Hun kalder sig selv for SK. Ja, hvad står SK er der for? Ja, jeg er fri højere end hele verden, kan du høre, mand. Prøv at se det der lille fucking dem, mand. Det er bare sådan en lille rund sæde. Hallo, jeg må ikke gå ind. Det er racisme. Det er æbe. Du er en æbe. Kæft, æbe racist. Ja, næste gang, så stopper jeg med at spille med jer. Så skriver jeg bare med mig hele dagen. Okay. Ja, yeah, I have nothing problem with that. Skal du tukke dig af med selv og bolleaftaler? Bia, skal jeg komme med dig? Jeg fik 2 tyggegummi i dag af hende, hvis jeg fortæller hende en hemmelighed. Så. Jeg fik 2 også, uden at fortælle en hemmelighed. Jeg skulle bare tage en til taske. Tror du skulle have Mikkel? Okay. Nå, skal jeg med? Nå, kun du gad, men du gider bare ikke for. Bare lonely. By the way, Ollie, jeg har brugt alle mine penge. Jeg har kun $6 nu. Du er sådan en kont, Mikkel. Nej, den ramte dig ikke engang, men lol, okay. Prøv at fucking flytte mig ned, din fede skud. Nej. Jeg prøvede kun at lade et skud. Det var homing off. Den skød ikke engang efter dig. Nå, men vil du med i min? Bias? Du skal have drenge, jeg skal lige snifte lidt. Skal du lige snifte lidt, mand? Okay, YouTube, jeg tror, jeg stopper min recording her, og så uploader jeg den her video, ja. Det var noget dejlige coke, jeg kunne finde lige ved det, mand.